velkommen til Kiss and Drive. Jeg sidder i en Volvo, og det første, jeg har tænkt mig at gøre, det er at bakke. Og det er simpelthen, fordi der er så lidt at sige om en Volvo. Ikke fordi den ikke er lækker, for det er den. Ikke fordi at den ikke er fantastisk, for det er den. Det er primært det, der er problemet. Hver gang man får en Volvo, en af deres nye modeller, så er de bare lidt federe. Og det lyder som om, jeg har betalt et Volvo. Det er rigtigt. Men prøv at se, hvad den kan, fordi den har altså nogle lækre features. Prøv at følge med her. Jeg bakker for at vise dig, hvor sindssygt fede deres bakkekamera er. Hvor godt det fungerer. Nu kommer der en bil lige om lidt, så nu gør vi det lige lidt hurtigt. De tænker, jeg er sindssygt dernede. Vi skal passe på svaner og andet godt folk her i Hørsholm. Utrolig smuk familiebil. Det er jo ikke ligefrem nogle ulemper at have en stor bil i sådan en uge, hvor jeg skal lave pladecover. Det er Danser med Drenge, der kommer ud med et nyt album, og jeg har været ude og hente gode sager til dem. Så hvis jeg havde haft sådan en lille Twingo, så havde jeg nok ikke haft plads til alt mit arbejde. Så hurra for det. Det er rigtig dejligt at teste biler, mens man rent faktisk prøver praktikaliteten af dem. Her bor jeg. Lige præcis den her knap, jeg gerne vil betale ekstra for. Grimt at sige, som en af mine kolleger, som jeg ikke vil afsløre her, sagde, ej, har du en Volvo? Oh, nej, det er så svært. Hvorfor er det svært? Jamen, fordi der er aldrig noget dårligt at sige om de biler. De kører bare derudad, og det er rigtigt. Jeg har også kørt Volvo V40, som er mega pæn, og i det hele taget er Volvo blandt mine top 3, fordi de er super sexede, super velkørende, kører langt på literen, de er også super dyre. Den her runder lige omkring 995.000, hvis du skal have den med alt det udstyr, jeg har her, som er baksensor, blind corner announcement. Altså, den har alt muligt, den kan. Automatisk bagklap, åbne og luk. Og alt det er jo nice luksus. Og så kan jeg også godt lide, den er skandinavisk. Det gør mig lidt stolt. Hvis du skal have den uden ekstra udstyr, altså en startpris, så runder den lige på den anden side af 595.000. Og det er jo selvfølgelig også en slat penge. Så vi kan ikke diskutere, om det er en billig bil, for det er det ikke. Det er en dyr bil, men det er en fed bil. Volvo XC60. Det var Kiss and Drive.